Velmødt til en ny bibeltime. Og det var meget velvalgt, at de fra bogbordet lige havde den der Tim Keller-bog med. Den handler om noget af det, som vi kommer sådan en lille bitte smule ind om i dag. Og noget af det, som vi i det hele taget er lidt ind om i de her bibeltimer. Det her med, at vi er så optaget af at bedømme både os selv og andre. Måle os selv og måle andre. Men at vi faktisk er sat fri for det. Så den skal være anbefalet herfra også. Skynd jer ned og køb den, før der ikke er flere tilbage. Din sidemand løber hurtigere, end du gør. Så. Ja. Se, et helt afgørende spørgsmål for ethvert menneske, det er jo, hvem er jeg? Hvem er jeg? Og hvad er egentlig sådan min identitet? Det er et stort spørgsmål. Og hvor finder man lige svar på sådan noget henne? Så jeg kunne gøre det, at jeg kunne finde mit pas frem, eller mit kørekort, eller min sygesikring. Og så kunne jeg kigge i det, og så ville jeg nok få nogen svar på min identitet. Hvem er jeg? Der kan man læse, sådan i passet for eksempel, der kan man læse mit fornavn, mit mellemnavn, mit efternavn. Så hvis der er nogen, der kalder Roar Kloster Steffensen, så reagerer jeg, fordi det er jo mig. Det siger noget om, hvem jeg er. Det er mit navn. Jeg kan også se i passet der min fødselsdato og regne ud, hvor gammel jeg er. Det er selvfølgelig lidt sværere for jer at regne ud, hvor gammel jeg er, men det kan man jo så se der. Og der så står der sådan et CPR-nummer sammen med den her fødselsdato, som angiver, at jeg er et nummer i systemet i det her land. Så med de her kort der, med passet, så kan jeg sådan set dokumentere, jeg kan attestere, hvem jeg er, og at jeg hører til det her danske folk. At jeg har pligter og rettigheder, som der hører med til det. Men helt ærligt, så fortæller passet jo ikke ret meget om mig alligevel. Det fortæller ikke noget om min personlighed. Det fortæller ikke noget om mit hjerte. Det fortæller ikke noget om min værdi og min familie. Det fortæller ikke noget om min sundhed. Det fortæller ikke noget om min historie. Og måske hvor jeg er født, men ellers ikke. Det fortæller ikke noget om mit liv generelt. Det eneste, jeg kan afsløre, det er sådan set det her med navn og tal, og så måske lidt om, hvor jeg rejser hen. Ellers så siger det ingenting om den familie, jeg tilhører. Jeg siger ingenting om mine forældre. Jeg siger ingenting om mine søskende. Jeg siger ingenting om den arv, jeg har med derfra. Så i bund og grund, hvad siger vores pas egentlig om vores identitet? Det giver basisoplysninger, men fortæller ikke, hvem vi virkelig er. I de to foregående bibeltimer, der har vi set på, hvordan vi ofte søger vores identitet og vores værdi i det, vi gør, i at opfylde krav og forventninger, og i det, vi opnår og det, vi knytter os til. Vi har set, at vi forsøger at bevise os selv, bevise vores værdi ved at jage efter mening og lykke i det, der går hen og bliver til afguder for os. Men nu skal vi vende tilbage til Paulus' ord fra Filipperbrevet kapitel 3, det vi startede med i mandags. Og så skal vi prøve at finde nogle svar på, hvor det egentlig er, vi har vores virkelige identitet, og hvad det betyder for os. Så nu læser vi. Vi tager det hele med, så vi læser det, vi læste i mandags også, og så fortsætter vi lidt derfra. Fra Filipperbrevet kapitel 3, vers 1-11. I øvrigt, mine brødre, glæd jer i Herren.
At skrive det samme til jer igen og igen gør mig ikke træt, men slår det fast for jer. Vogt jer for hundene. Vogt jer for de slette arbejdere. Vogt jer for de skamskårne. Det er os, der er de omskårne. Os, som tjener ved Guds ånd og har vores stolthed i Kristus Jesus, i stedet for at stole på noget ydre. Og dog, også jeg har noget at stole på, selv i det ydre. Hvis nogen anden mener at kunne stole på noget ydre, så kan jeg det endnu mere. Omskåret på 8. dagen. Israelit af fødsel. Af Benjamins stamme. Hebræer af hebræer. Lovtro fra især. Ivrig forfølger af kirken. Uangribelig i lovretfærdighed. Dog, hvad jeg havde af fortjeneste, det regner jeg nu på grund af Kristus for tab. Ja, jeg regner det så vist alt for tab på grund af det langt større at kende Kristus Jesus, min Herre. På grund af ham har jeg tabt det alt sammen. Og jeg regner det for skarn, for at jeg kan vinde Kristus og findes i ham. Ikke med min egen retfærdighed, den fra loven, men med den, der fås ved troen på Kristus. Retfærdigheden fra Gud, grundet på troen, for at jeg kan kende ham og hans opstandelseskraft og lidelsesfællesskabet med ham, så jeg får skikkelse af hans død, om jeg dog kunne nå frem til opstandelsen fra de døde. Amen. Paulus har vist, i det første vi læste der, at han overgår alle, når det kommer til præstationer, et godt liv og resultater og CV og det hele. Og hvis det var sådan nogle ting, det som han kalder det ydre, hvis det var sådan nogle ting, vores identitet og vores værdi afhang af, ja, så ville han være den fremmeste, så ville han stå øverst på skamlen hele tiden. Men nu vender han det hele om igen. Først så går han ligesom ind på de her, der tænker, at det er det, det handler om. Så går han ind på deres tankegang og siger, okay, lad os bare måle os. Men nu vender han det hele om igen. Han vil ikke lege med på den leg, der. Han vil ikke jage rundt som en hund efter resultater og muligheder for at flashe sig selv, for at bevise sig selv. Det er ikke det, det handler om. Alt det, han har at rose sig af i sit eget liv. Alt det, der er beundringsværdigt på de andres præmisser, på judaisternes præmisser, det tæller ingenting nu, siger han. Det er endda blevet et tab for ham. Alt det, jeg havde fortjeneste, det regner jeg nu som et tab, siger han. Det er ikke nok for Paulus at sige, at al hans jagen efter at bevise sig selv, og alle hans menneskelige fordele, og alt det, han har opnået, at det sådan er lige nul, det er sådan, det betyder ingenting nu. Nej, han regner det som et tab. Alt det der menneskelige positive, der kan siges om ham, det er noget negativt. Det er minus på kontoen. Han kalder den da for skarn. Det er noget møg, det er noget lort. Og så når det render man jo ikke sådan rundt og blærer sig med. Det er ikke bare neutralt. Det går ikke bare i nul og rende rundt og være smurt ind i møg. Nej, det er virkelig noget, der giver minus på kontoen. Alt det der, som var så positivt for ham, det trækker ham ned nu. Altså, alle Paulus' gode gerninger, al hans iver efter at være den bedste, al hans ildhu efter at falde i øjnene som en perfekt og lovtro israelit, det er simpelthen en ulempe for ham. Hans tilhørsforhold til den rigtige gruppe, og være fra den rigtige familie, og have det rigtige ry osv., have den her høje moral, det er negativt. Det gavner ham ikke. Det er en ulempe for ham. Hvorfor i alverden er det det? På grund af Kristus, siger han. Se, Paulus han var faktisk villig til at se bort fra det her velrenommerede familienavn for at blive no-name. Han var villig til at bytte al sin religiøse berømmelse og alle folks skulderklap væk for at blive et udskud i samfundet. Han var villig til at opgive alle de der heroiske titler som en beskytter af jødisk tradition og blive udstødt af sin familie. Han kastede sit gode ry og rygte som det der fremragende eksempel for mennesker.
Det kaster han væk for at blive et symbol på skam. For at blive en taber imellem tabere. Han opgav rigdom og magt og komfort, indflydelse, anerkendelse, popularitet. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor var Paulus villig til at opgive hele sin gamle identitet? Og endda kalde alle de fortrin og fortjenester, der hørte til den, for ekskrementer og møg? Hvorfor gav han afkald? Og hvorfor regnede han det som et minus, alt det, som tæller noget i menneskers øjne? Og alt det, som vi længes efter. Alt det, som vi tror vil gøre os lykkelige. Alt det, som vi tror på vil give os et bedre liv. Alt det, som vi tænker skal bevise, at vi er på den rigtige side, vi er på det rigtige hold. Hvorfor var han villig til at forkaste alt det her? Jo, Paulus han forkaster alt det her, fordi så længe et menneske stoler bare en lille bitte smule på sit eget, så længe vi regner med, at vores tilhørsforhold til de rigtige grupper og vores gode gerninger og vores ildhu og vores høje standarder og vores resultater som arbejder eller som forældre, som kristne osv., så længe vi regner bare en lille smule med de her ting, regner med, at det skal gøre os mere acceptable over for Gud, eller for Gud til at elske os mere, så længe vi regner bare en lille bitte smule med det, så mister vi alt det, som Gud vil give os. Så mister vi det, vi i bund og grund længes efter. Så længe vi har vores grundlæggende identitet og værdi i os selv, i vores ydre gerninger, i at være en god mor, i at være en loyal medarbejder, i at have de rigtige kristne holdninger, i at komme de rigtige steder i sommerferien. Så længe vi har vores identitet og værdi i det, så vil vi også bruge det til at bevise os selv og til at retfærdiggøre os selv over for Gud. Og gør vi det, så har vi ikke grebet radikaliteten af frelsen i Jesus Kristus. For han siger, at han må være alt for os. Han må være alt for os. Han siger, at vi må opgive os selv, og vi må miste al tro på fortjeneste og egne evner og fordele, så han bliver vores et og alt. I kender helt sikkert godt de der film om mennesker, der skifter identitet. Det kan være sådan en film om en politiagent, der arbejder undercover i en forbryderbande, eller en lejemorder, der forklæder sig og skifter identitet for at slippe væk fra det jagtende politi. Og det kan være ret så fascinerende at se sådan nogle film, ret så fascinerende at se, hvordan skuespilleren ikke bare skifter tøj og frisyrer, men også ændrer karakter, ændrer måden at tale på, måden at gå på. Det hele bliver ligesom lavet om. For at være overbevisende, så må den der nye identitet have indvirkning på hele personen. Og det er godt sammenlignet med det, Paulus taler om her, hvor han forkaster alt fra den gamle identitet, og så lader Jesus fylde det hele. Vi må aflægge og fornægte alt det, der har med den gamle og selvrosende identitet at gøre, for det fører os til at bygge på os selv, i stedet for på Kristus. Vores gamle identitet, alt det vi vil rose os af, alt det vi vil søge vores værdi i, som ikke er Kristus, det vil føre os væk fra ham. Det vil tage nåden og frelsen fra os. Paulus han vil ikke vide af sin gamle identitet. Han vil findes i Kristus. For Paulus så er det ikke sådan, jeg bliver ved med at være den der har alt i det ydre. Jeg bliver ved med at være den, der kan rose mig af at være bedre end alle de andre. Jeg bliver ved med at være den, der lige bedømmer de andre og siger, at jeg er bedre. Jeg bliver ved med at være den, der har min høje moral og min høje standarder og tænker, det her det er Gud glad for, fordi jeg er sådan. Og så lægger jeg lige lidt, så kommer der lige en overbygning på. Så lægger jeg sådan lige lidt Jesus ovenpå. Det er ikke sådan, Paulus han gør. Det er ikke sådan, han gør.
Han siger, alt det der gamle med at stole på sig selv, det skal væk. Det er et tab, det er et minus, for det tager Kristus fra mig. Så nu vil jeg kun findes i Kristus. Paulus, han vil ikke komme ind foran Gud og præsentere sin egen retfærdighed. Den fra loven, som han siger. Den der med, hvor vi jager rundt for at opfylde kravene. Og siger, Gud, jeg har det i det mindste gjort det så godt, jeg kunne. Jeg har det i det mindste opfyldt i hvert fald en del af alle budene og alle kravene. Det er ikke den retfærdighed, Paulus han vil komme ind foran Gud med. For den retfærdighed vil altid fordømme ham. Han vil aldrig, aldrig opnå retfærdighed foran Gud af den vej. Der er ingen, der kan opnå bare en flig af Guds retfærdighed på den måde. Paulus han har erkendt, at han må have sin identitet ene og alene i Kristus. Han må have sin retfærdighed i ham og fra ham. Der er ingenting andet, der gælder over for Gud. Og der er intet andet, der kan give mennesker det, vi længes efter. Helt grundlæggende, så siger Paulus i det her, at det handler ikke om ham. Det handler om Jesus. Det er overskriften for Paulus' liv. Det er den nye identitet. Det handler ikke om mig. Det handler om Jesus. Livet, frelsen, din identitet, meningen med livet, det handler ikke om dig. Det handler om Jesus. Det handler ikke om, hvad du formår eller ikke formår. Det handler ikke om, hvad du opnår eller kan bevise. Det handler ikke om, hvor meget eller hvor du fejler og falder og svigter. Det handler om Jesus. Det handler om at være i ham. Det er sådan, det Nye Testamente taler om troen. At være i Kristus. Tro, det er at befinde sig i ham. Tro, det er ikke en eller anden intellektuel øvelse. Tro, det er ikke at have styr på alle ting, og kunne alle remserne udenad, og kunne de rigtige svar. Tro, det er at være et sted. Tro, det er at befinde sig i Jesus. Tro, det er at være flyttet fra egen livet. Fra det der håbløse hundeliv, hvor vi jager vores egen ære, og så til at være i Jesus. Til at være dækket af ham, fordi han har gjort alt det, vi ikke magter. Han har elsket helt og fuldt af hjerte, sjæl og sind. Han er fuldkommen. Han giver Gud ære i alle ting, og han gør det for os. Og han lader os være en del af det. Vi må være i ham. Og det fantastiske, det er netop, at når vi er døbt, og når vi tror på ham, når vi stoler på, at det faktisk er nok for os. Når vi ikke har andre steder at gå hen, men bare må sige, Jesus, lad det gælde for mig. Så gælder det for dig. Når vi har tillid til, at det han har gjort er nok, på trods af alle vores fejl og mangler, jamen så gælder hans herlighed, så gælder hans hellighed, så gælder hans retfærdighed for os. Så er det nok for os. Så er vi flyttet ind i ham. Så har vi fået en ny identitet i ham. Det der sker, når vi er i Kristus, når vi tror på ham, når han gælder for os, det er så gennemgribende nyt, at Bibelen kan tale om det som en ny fødsel, eller som en adoption. Det er faktisk et udtryk, der bliver brugt flere gange, at vi er adopteret. Vi, der før levede for os selv, vi, der før rodede os bort fra Gud, bort fra frelsen, bort fra freden med Gud, ved at jage rundt efter vores egen ære. Vi er nu adopteret til at være Guds børn. Forestil jer et fattigt, forældreløst barn, der ingenting har. Alene,
sniger det sig rundt i, det mørke, i de mørke gader, sniffer lim for at overleve og holde smerterne på afstand, uden håb for fremtiden, uden familie, kæmper bare for at overleve, kæmper bare for at nå den næste time, den næste dag, kæmper bare for at holde sult og fare og smerter på afstand. Har ingenting. Tøjet er laset. Sådan er vi mennesker i forhold til Gud. Når vi ikke er i Kristus. Selv med alle vores fortjenester, selv med alle vores menneskeligt set store og gode resultater, selv med vores gode CV, over for Gud, der har vi ingenting, der tæller. Der er vi uden håb. Der er vi uden frelse, hvis ikke vi findes i Kristus. Hvis ikke vi har vores identitet i ham. Men Gud er kommet til os. Han har søgt efter os. Han har fundet os i vores fattigdom og i vores håbløshed. Han er som den her fornemme og rige og barmhjertige mand, der finder det forældreløse barn, forladt og uden håb, døende, der på gaden. Så forbarmer han sig over det, tager det med hjem i sit hus. Han adopterer det, så det her barn, juridisk set, helt og fuldt, er hans. Tilhører ham, hører til i hans hus, er at regne som hans søn og som arving til hele den her rige mands formue. Sådan har Gud gjort med hver eneste af os. Han har adopteret os. Gjort os til en del af sin familie igennem Jesus. Igennem troen på Jesus. Og det er derfor, vi nu har fået en helt ny identitet. Vi er Guds børn. Vi er hans elskede børn. Arvinger til hans evige rige. Alt, hvad der tilhører ham, det tilhører os. Paulus han kan sige det på den måde, at Gud har i Kristus velsignet os med al himlens åndelige velsignelser. Al himlens åndelige velsignelser. Alt, hvad der er Guds. Alt, hvad der er godt fra Gud. Det tilhører os. Det giver han til os. Der er i den grad tale om et identitetsskifte uden sidestykke, når vi bliver adopteret til at være Guds børn. Så når vi spørger om, hvem vi er, så må vi altså først og fremmest tænke på vores evangelieidentitet, vores Kristusidentitet. For evangeliets forkyndelse, det er, at vi nu i sandhed er i Kristus og har alt det, som han er. Vi er Guds børn, ligesom Jesus er det. Det er virkeligheden for dig. Der hos ham, der får vi det, vi længes efter. Og det er derfor, at vi vil og vi må forkaste den her jagen efter at præstere vores egen retfærdighed, ved at leve op til krav og forventninger, og ved at vise os frem som bedre end andre. Væk med det. For det giver os ikke det, vi længes efter. Det fører os væk fra det, vi egentlig vil have. Det fører os væk fra det, som hjertet egentlig råber efter. Men i Kristus, der må vi få lov til at vide, at vi er elskede. Vi har værdi. Vi er vores fars børn. Vi må bare være i ham. Så den her nye identitet og dens grundlag, det skriver Paulus også noget om i 2. Korintherbrev. Jeg skal lige prøve at læse nogle vers derfra. 2. Korintherbrev kapitel 5. Fra vers 14 til 21. Der står sådan her. De Kristi kærlighed tvinger os, fordi vi har sluttet, at når en er død for alle, er de alle døde. Og han døde for alle, for de der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, der døde og opstod for dem. Altså kender vi fra nu af ingen rent menneskeligt. Og selvom vi har kendt Kristus rent menneskeligt, så gør vi det nu ikke længere. Altså er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi, se noget nyt er blevet til. Men alt dette skyldes Gud,
som forligte os med sig selv ved Kristus og gav os forligelsens tjeneste. Det var Gud, der i Kristus forligte verden med sig selv og ikke tilregnede dem deres overtrædelser, men betroede os ordet om forligelsen. Så er vi altså udsendinge i Kristi sted, i det Gud så at sige formaner gennem os. Vi beder jer på Kristi vegne, lad jer forlige med Gud. Ham, der ikke kendte til synd, har han gjort til synd, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. For Paulus, der fik frelsen og Jesu død den konsekvens, at han måtte leve for Kristus. Han måtte leve i Kristus. Det var det eneste sted, han ville være. Jesus døde for os. Han døde for os alle. Og derfor skal vi ikke længere leve for os selv. Vi skal ikke længere jage vores eget. Vi skal ikke længere skrive vores eget navn op. Vi skal ikke længere flashe os selv. Nej, vi skal leve for Jesus. Vi skal leve i ham. Det er ham, det handler om. Gud har vist os så uendelig stor en kærlighed, at Jesus døde i vores sted. Og derfor så lever vi ikke længere for os selv. Som Paulus han siger her, så har han sin værdi og sin identitet i Kristus nu. Og han har også set, at Jesu død og Guds kærlighed, den gælder ikke kun for ham. Den gælder for alle. Den gælder for alle. Og derfor så kan han sige, at han nu ikke kender nogen rent menneskeligt. Det betyder jo ikke, at Paulus han fik sådan en hukommelsestab, sådan at når han mødte mennesker, han kendte, så hvem er du? Hvad hedder du? Har vi mødt hinanden før? Nej, det betyder, at han ikke bedømmer nogen rent menneskeligt. Han bedømmer ikke nogen rent menneskeligt længere. Han bedømmer ikke mennesker, sådan som vi så vanligvis bedømmer hinanden. Vi har så nemt ved at putte hinanden og andre mennesker i kasser. Vi bedømmer dem efter alle mulige ting. Det kan være race og hudfarve, det kan være uddannelse og indtægt. Det kan være alt efter, hvor vellykket vores liv ser ud. Det kan være tøjstil. Vi kan lige lave elevatorblikket, og så kan vi lige putte folk ind på en eller anden skala. Vi bedømmer mennesker på menneskelig vis. Nogle passer godt ind i vores systemer og kasser. Andre kasserer vi hurtigt. Sådan var det ikke længere for Paulus. For han havde oplevet, at alt var blevet nyt for ham. At hele hans evige skæbne er blevet ny ved troen på Kristus. Han behøver ikke at hæve sig selv over andre. Han behøver ikke at putte mennesker i kasser og bedømme. Han behøver ikke at fremhæve sig selv og sit CV, sine sejre og sine resultater. For han har ikke sin værdi i, hvordan ser jeg ud i andres øjne? Hvor står jeg henne på skalaen i forhold til andre? Det er ikke det, der tæller for ham. Det, der tæller for ham, er Kristus nu. Det, der giver ham frihed, er Jesus. Og det giver ham faktisk den frihed, at han kan se mennesker med Jesu øjne. Han behøver ikke i mødet med mennesker, i samtale med mennesker, når han ser på Facebook og ting og sager, så behøver han ikke at rubricere folk i forskellige kasser og tænke, ah, det klarer jeg nu alligevel bedre, end de gør. Så kan han se mennesker og se dem. Her er der nogen, som Gud elsker. Her er der nogen, som Jesus er død for. Her er der nogen, som har præcis den samme værdi for Gud, som jeg har. De må høre om det her. Han bedømmer ikke mennesker på den måde, men han forkynder for mennesker. Han har set, at Jesus elsker alle, og han har set, at deres eneste mulighed for at få fred i hjertet, for at få det, de virkelig længes efter, det er at møde Jesus. Og det er også vores virkelighed, når vi tror på Jesus. Så er alt blevet nyt for os, og vi er også blevet sat fri fra at skulle bedømme os selv. Det er der, den der bog, den kommer ind. Læs den. Den siger noget godt om det. Vi er sat fri fra at skulle bedømme os selv. Og hele tiden måle os og se, hvor er vi henne? Er jeg god nok? Må en Gud kan lide mig? Må naboen synes, jeg gør det godt nok? Glem det. Det er ikke det, det handler om. Du er elsket. Du har din værdi,
Hvis du er i tvivl om det, så løfter du øjnene mod Kristus, så ser du, han døde for mig, og han døde for alle os. Så det er vores virkelighed, når vi tror på Kristus. Han tog al vores komme til kort, han tog al vores svigt og vores synder og vores misundelse og vores griskhed, han tog al vores afguder. Alt tog han på sig. Alt gjorde han til sit. Han tog straffen for det. Han døde for det. Og han gjorde det for, at vi skulle leve. For at vi skulle kunne være i ham. I troen, der har Jesus indesluttet os i sin barmhjertighed og i sin stedfortrædende død. Ja, i selve sin person. Når vi er døbt og tilhører ham, tror på ham, så er vi indesluttet i ham. For Gud, der er vi nu, som Jesus er. Det er simpelthen den største og den bedste byttehandel, vi overhovedet nogensinde kan komme til. Og kan du ikke forstå det på andre måder, så tag det som en god kræmmerhandel da. Du får aldrig nogensinde en bedre handel. Det er den bedste byttehandel, vi nogensinde kommer til at indgå. Han får al vores synd og skyld og skidt og skrammel. Vores mislykkede og dødsdømte liv. Og i stedet, så får vi hans retfærdighed. Så får vi hans barnekår hos Gud. Så får vi hans værdighed til det evige liv. Der er virkelig blevet noget helt nyt til for dig. Du er en helt ny skabning. Du er skabt i Kristus ved Guds hellige ånd. Skabt til at leve i Jesus i stedet for i dig selv. I stedet for at leve for dig selv, i stedet for at have din værdi og din identitet i dig selv, så må du have det i ham. Det er helt afgørende nyt for dig. Så når vi spørger efter identitet, spørger efter, jamen, hvem er jeg egentlig? Når jeg ikke synes, jeg får svar nok i mit pas, man skal have nogle dybere svar. Hvad er jeg værd? Hvem er jeg? Hvad er jeg værd? Så er svarene ikke at finde i alle fiaskoerne i dit liv. Svaret er ikke, at jeg er en dårlig mor eller en selvoptaget ægtemand. Svaret er ikke, at jeg er den der forjaget, som aldrig rigtig får overskud og styr på tingene. Svaret er heller ikke, at jeg er den der gode mor, eller jeg er den der gode mand, der er pligtopfyldende i mit arbejde. Jeg er den, der altid har styr på mit hjem og min familie. Jeg er den grundige medarbejder, som man altid kan regne med. Jeg er den gode kristen med den høje moral. Det er ikke der, at vi finder svarene. Det er ikke der. Svaret er, jeg er den, Gud har elsket så meget, at Jesus døde for min skyld. Hvem er jeg? Jeg er Guds barn. Hvad er jeg værd? Jeg er det dyreste, som Gud havde værd. Jeg er værd, at Jesus ville give sit liv for mig. Lige meget, hvad der står på CV'et, lige meget, hvad jeg når eller ikke når, så har jeg min værdi i Guds hjerte. Det er der, jeg finder det. Hos ham. I hans kærlighed. I hans rækken ud efter mig. I at han finder mig. I hans barmhjertighed, i hans nåde. Det er der, jeg ser min værdi. Og når du på den måde har din værdi og din retfærdighed og din glæde og din stolthed i Kristus, ja, så sættes du også fri fra at jage efter at skulle bevise dig selv. Vi skal ingenting bevise, for vi har alt i Jesus. Ingenting. Vi skal ingenting bevise. Vi har alt. Vi skal ikke opnå noget, for Kristus har opnået alt for os. Det sætter os fri til ikke at blive desperate. Det sætter os fri til ikke at blive desperate over vores egen fald og fiaskoer og fejl og mangler, selvom de er mange, og selvom vi ofte stadig plages af dem. Selvom den anklagende stemme vender tilbage og lyder igen og igen.
Vi bliver ikke desperate, for vi ved, hvem vi er. Vi ved, at vi ikke magter at være perfekte. Og bedst af alt, så ved vi, at vi har Jesus. Vi har fuld tilgivelse i ham. Vi har fuld retfærdighed. Vi har Guds totale og gennemgribende kærlighed i ham. Vi ved, hvem vi er, fordi vi kender Jesus. Fordi vi er i ham. Lige meget, hvad din fiasko består i, lige meget, hvad din fald består i, så er du ikke din fiasko, så er du ikke din fald og dine mangler. Du er Guds barn i Kristus. Vi er dem, der findes i Kristus og i hans retfærdighed. Det er det, Paulus han siger der i kapitel 3, vers 9, at han vil findes i Kristus. Ikke med min egen retfærdighed, den fra loven, men den, der fås ved troen på Kristus. Retfærdigheden fra Gud, grundet på troen. Han kasserer alt det der gamle. Alt det der med at leve op til. Alt det der med at flashe sig selv. Det kasserer han. Hvorfor? For at findes i Kristus. Det er dem, vi er. Det er det, du er. Den, der findes i Kristus og i hans retfærdighed. Og det betyder, at vi er lukket helt ind i ham. Vi har livsfællesskab med ham. Og derfor er vi også villige, som Paulus gjorde, til at give afkald på vores egen performance og vores jagt efter likes og selvros. For ligesom Jesus gav afkald og blev set ned på af verden for at frelse os, så vil vi langt hellere undvære verdens ros og vores egen selvros i det her korte liv for at nå det, der er langt bedre og langt større, nemlig at være i ham. Og opstå til evigt liv med ham, om jeg dog kunne nå frem til opstandelsen fra de døde, kære venner. Det er det. Det er det, det handler om. Det er det målet, det skal være. Vi skal ikke være så kortsynede, at vi tænker, åh, bare jeg lige kan nå mit daglige fix af anerkendelse, bare jeg lige kan nå mit daglige fix af de gode gerninger, eller hvad ved jeg, så har det været godt. Det er kortsynet, og det river det store fra os. Vi må have det der store mål for øje, om vi dog kunne nå frem til opstandelsen fra de døde og være i Kristus for evigt sammen med ham. For den dag, der skal vores nye identitet foldes helt ud. Og så skal der ingenting være tilbage af den der gamle, irriterende identitet, der bliver ved med at plage os, bliver ved med at bide os i haserne. Der skal ikke være noget tilbage af den der gamle lyst til selvretfærdighed. Der skal ikke være nogen anklagende stemme, der siger, at du ikke er god nok. Men den dag, der skal jeg få lov til at glæde mig over Herren og vide, at han er alt for mig. Og vide, at den eneste grund til, at jeg er her for altid og skal være fyldt, mæt, glad og tilfreds, det er ham. Det er den eneste grund til det. Jeg skal glæde mig over at være, som han har skabt mig og frelst mig til at være for altid. Amen. Jesus, hold os fast ved dig. Jesus, løft vores blik til dig og vis os igen og igen, hvad vi har i dig. Herre, fyld os med glæden over dig. Hjælp os, når vi vil jage vores eget navn og vores egen ros, og når vi vil bygge på os selv. Hjælp os til at se, hvor lidt det giver os, og hvor meget vi mister ved det. Jesus, kom og stil dig foran os og mind os om, hvad vi er i dig, hvad vi har i dig, Jesus. Tak, at vi har alt og ikke behøver mere end dig. Her i dagligdagen, i praksis, så er det så svært at holde fast i. Men bliver du ved med at flytte vores øjne hen på dig? Bliver du ved med at fylde os med dit ord? Bliver du ved med at overbevise os om det? At i dig har vi alt, hvad vi behøver. I dig er vi dem, vi virkelig er, Guds børn. I dig har vi vores sande værdi. Amen.